Hej venner, jeg vågner her for min telefon. Lille kvarter siden. Og i dag er det mandag den 1. november. Ej, vi er ikke i oktober mere. Det er lidt trist. Det er min yndlingsmåned, for jeg har fødselsdag. I går aftes kl. 10 kom jeg hjem fra ferie. Jeg har lige op ferie. Jeg var et smut til Malaga i 4 dage. 3 overnatninger. Med min svigerfamilie hedder det jo så. Min kærestes fam. Det består af min kærestes forældre, hans søster og hans søsters kæreste. Og mig. Jamen, altså, det var så hyggeligt. Jeg føler, det var en drøm, jeg har været afsted. Men nu er jeg home. Det Jeg skal lige ned og købe p-piller, og det har jeg sat alarmen til klokken 9. Jeg har ingen planer i dag overhovedet. Jo, okay, det er løgn. Jeg skal vlogge, og så skal jeg redigere min vlog, for den skal ud i morgen. Og jeg har ikke filmet en video til i morgen, og jeg skal have en video ud på tirsdagen. Det vil jeg i hvert fald så gøre, fordi at jeg ved ikke, hvad jeg skal. Og jeg har ikke nogen udeplaner, så forhåbentlig jeg bare kan være hjemme hele dagen. Mine planer er low-key. Nu skal jeg ned og købe p-piller, og det skal jeg gøre en klokken 10, for jeg skal tage min p-pille klokken 10. Og min plan er lidt at tage ned og træne. Det tænker jeg at tage en meget slow morning med, fordi at sidst jeg var nede og træne, var jeg besvime, fordi at jeg sådan havde lidt skidt. Så i dag har jeg tænkt og sådan spise et godt pre-workout måltid. Jeg skal også handle, nu har jeg nok noget. Og så tænker jeg måske at tage til kontoret senere lige at sige tjulam hej. Altså helt lung. Dem har jeg ikke set i så lang tid. Jeg skal ned og købe p-piller nu, og så skal jeg handle. Ja, første ferie jeg har været på med min kæreste, det var en succes. Det kan vi da godt finde ud af. Så har jeg været nede at handle. Jeg har totalt hovedpine, men jeg har hovedpine 24-7. Det er virkelig noget nyt. Så jeg tror, jeg skal have nogle drinks, og så var nogle hovedpinebiller. Efter jeg har fået noget mad, I just have a little headache. Men det har jeg videre lidt 4 ud af 7 af ugens dag. Så er der guf. Home sweet home. Genialt sted at stille jer, det har jeg synes aldrig tænkt over. Nå, jeg står på min M-hat lige nu. Jeg tænkte, jeg vil lave en lille haul af, hvad jeg har købt. Og jeg har hovedpine, jeg skal have nogle piller. Jeg har købt kopnudler, fordi det er lækkert. Og det minder mig om dengang, jeg gik i folkeskole. Jeg har købt kalkunbacon, kylling, rugbrød, agurk, æggesalat, mine yndlingsmorgenboller, tomater, creme fraiche, spejpølse, peberspejpølse. Så jeg har købt æg, ingefær shot. Jeg skal også lige have taget vitaminpiller. Det vil jeg gerne begynde at tage. Sådan fiskolie og voksenvitaminpiller. Så tror jeg lever længere åbenbart. Og avocado og p-pillerne. Jeg drejer jer lige lidt den her vej. Jeg putter random fact mine boller og ting og sager i køleskabet, fordi så holder dem længere. De her nudler er så dårlige, dem har jeg også købt i Netto. De er virkelig, virkelig af. Det her, jeg kan slet ikke beskrive, hvor godt det her det smager. Det er simpelthen gud i en gave. En af mine shababs har lige været forbi med nogle t-shirts, jeg viser lige hurtigt. Jeg har en shabab, der har lavet nogle t-shirts sammen med nogle af hans shababs. Og jeg skal lige hurtigt have min æg op af æggekogeren. Det hedder det. Men op af gryden, så jeg venter lidt med at vise dem, fordi at æggene skal ikke få et sekund for meget. Jeg har to, en sort og en hvid. De er lidt forskellige, men ellers er det lidt samme vibe, vi går efter. Jeg har begge to en størrelse medium. Den ene er helt hvid, og så står der #101 hernede i venstre hjørne. Og så bagpå, så står der brandnavnet. Så er der det her print bag på venstre skulder, som er en måne, og, eller en sol. Det kommer an på, hvordan man ser på det. Jeg tror, det er en måne. Og en person, der sidder. Anden t-shirt, den er black. Så sådan her ud, der er også et #101 hernede. Også navn hernede siden. Det er fedt, det ikke bare er en t-shirt med print her foran. Det kan jeg godt lide. Så er der broderet en low lady ind, der sidder, kunne man forestille sig. Så ja, jeg har begge en size medium. Jeg smider lige tag og crap-a-lap-a-lap i beskrivelsesboksen. Check it out. Jeg har lagt kop kaffe, jeg har restet to stykker rugbrød. Jeg har kogt to i. I'm just gonna get me some breakfast. Så er der sgu mad, og nu skal jeg se, ej, der er Robinson ude. Jeg skal lige til Paradise Hotel for sidste uge, og så ser jeg måske lidt Robinson. Og så tager jeg på træner. Meget slow morning. Shababs. Jeg har hoppet i træningstøjet. Jeg har faktisk oprigtigt ikke lyst til at tage på træning. Og så gør jeg det normalt ikke, men jeg har vitterligt ikke trænet i en uge. Og det lyder sikkert sygt dumt. Man har trænet 3 gange om ugen i, altså jeg tror faktisk et halvt år, eller sådan noget 4-5 måneder. Så er det altså meget åndssvagt ikke at træne en uge. Jeg skal lige tage min køkkenbrød af. Og jeg tager igen på kontoret alligevel i dag, fordi at de har lidt travlt derinde. Så jeg tænker bare, at jeg tager derinde i morgen. Så jeg har for real en slow Monday i dag. Men det er ret rart, at jeg ikke føler, at jeg skal stress opskynde mig af fitness, fordi så kan jeg ligesom take my time. Og ja, nu vil jeg hoppe op og træne. Det var hårdt. Nej, det plejer jeg ikke at gøre. Jeg har lige været forbi Netto, for jeg har ikke været tandpasta og købe Max White tandpasta, for jeg synes også, at jeg er ved at få gule tænder. Det er jeg pisse træt af. Og så har jeg købt noget, jeg ikke har haft i mit toiletskab i et år eller to år. Vandmodeller? Ja. Det skal man ikke.
Det har jeg gjort. Fordi at jeg vil gerne spare på min nøje cleanse, for jeg bruger den også som makeup fjerner, fordi jeg har den sagtens. Men jeg bruger fucking meget af den, så den løber rigtig hurtigt tør. Og det er jeg træt af, for jeg synes, den er rigtig god. Så nu har jeg også købt en gang i cleansing, Michelle er ude at tage. Jeg håber, det er den. Oh. Ej, altså når jeg er nede at træne ryg, jeg kan virkelig se, at jeg har fået mig en stærk ryg. Jeg tænker, at nu er min plan, at jeg lige skyller mit hår, og så putter jeg lige en hårkur i, eller aka silver conditioner, fordi at mit hår har ikke fået silver shampoo nu i 4 dage, og det vil det gerne have. Så jeg tænker lige at smide en ordentlig klat silver, chutele high i, så det bliver koldt igen, og så går jeg i bad og gennemrenser mig selv. Altså jeg skal være så ren, som jeg aldrig har været før, for jeg føler mig disgusting. Og i mellemtiden, jeg har den der kur tulle i håret, der laver jeg lige nogle ris, for jeg skal lave den der TikTok med, som jeg har lavet tør nu. Bare uden laks, men med kylling i stedet for. Nu har jeg haft en hårkur i. Så er der whoops. Jeg har haft hårkur i, og nu skal jeg simpelthen i bad. Jeg kan lave et haul i den her video, forhold til hvad ting, jeg har købt i Spanien. Så er der serveret. Nu skal jeg spise det her og se Robinson. Jeg håber, at det er afsnit, jeg er nået til. Det går jeg stærkt ud fra. Jeg sidder og ser Robinson, og jeg er det er det mest rørende afsnit ever. De får brev hjemmefra, og jeg har grædt flere gange. Men jeg kan ikke græde, for jeg kan godt lægge mig op, så. Ej, jeg kan ikke se videre, ellers begynder jeg at tude. Jeg tror, jeg lægger makeup lidt for hyggens skyld. Jeg elsker det. Jeg skal ikke noget i dag, men jeg kan simpelthen så godt lide at have makeup på og lægge det. Det er bare dejligt, du. Det havde godt nok brug for den der kolde tone, eller hvad man skal sige. Det er rart. Har tøjet at tænke på, at 24 timer siden, hvad er klokken? Der var jeg på stranden. Der var jeg nede og bade på stranden. Det blæste helt sindssygt, men det var varmt. Altså ikke vandet, det var ikke varmt. 26 grader var der i Malaga, det vi tog afsted. Så er Ole Lukøj færdig med at lægge makeup. Man skal huske på, at ens bryn er i tvillinger, de er søskende. Den er næsten tom, og jeg jo. Nu går det så rundt som mit fjernsyn, fordi at jeg sidder og sætter min computer, og jeg har en time tilbage. Det er pisse godt. For det halve, hvad der er. Jeg har fået kværnet Robinson i mig, og jeg er sygt i chok. Jeg ved godt, at uret er blevet sat af en time tilbage. Hvorfor er det, man aldrig kan finde ud af, hvad der er sket med tiden? Den er blevet sat en time tilbage, for der står på mit komfur klokken 18, og det er den ikke. Klokken er 5, og det er næsten meget mørkt udenfor. Eller det er faktisk mørkt udenfor. Jeg skal da lige have sat mit ur om, kan jeg se. Skal jeg lige lave et lille haul til jer? Jeg vil være sulten. Jeg overvejer at bestille min livret, ramen churrito, til aftensmad. Ej, det var så lang tid lyst i Spanien. Det blev først mørkt ned klokken 9 eller sådan noget. Det var virkelig dejligt. Jeg laver et lille haul. Jeg starter med mit dyreste køb, og det er det her par Nike Air Force. Det er dem her, jeg fandt ind i en fucking nice sneakerbutik. Det er et par Air Force One, som er blevet piftet op. Så er der noget tingeltangel bagpå, og trudelig hud. De er beige, og jeg synes bare, de er nice. Og jeg har aldrig nogensinde set dem her før, så jeg tænkte, ja. Og så var jeg i Zara. Så fandt jeg den her mega flotte strik, som er så blød. Og ja, den har jeg købt ind til så små. Der er røde detaljer, og den er navy, og der er hvide striber. I like it a lot. Og så i Zara. Jeg ved ikke, om man kan få det her. Det kan man sikkert godt i Danmark. Men jeg plejer at synes altid, at den består over skrækkelig. Så købte jeg også bare sådan her brun, helt normal top, også for Sarah. Og noget til beauty-afdelingen, for jeg går jo meget op i makeup og er rigtig glad for det også. Jeg ved ikke, om det er den første highlighter, jeg nogensinde har haft, men det er i hvert fald den bedste highlighter, jeg nogensinde har begivet mig ud i. Jeg elsker den, det er Mary Luminizer for The Balm. Ja, den er bare god. Og så købte jeg en bronzer, jeg aldrig nogensinde har haft, men jeg har prøvet den lidt rundt omkring hos venner, og det er bare hammermamma for også The Balm, og den har jeg hørt sindssygt om, og den har også floreret rundt på YouTube, jeg ved ikke hvad, i mange, mange år. Så det var det egentlig bare. Det var det, jeg havde købt. Det vil jeg bare gerne lige vise jer. Jeg har lige bestilt ramen. Jeg glæder mig fucking meget. Det er seriøst. Jeg ved ikke, om man kan sige det med livret, men det er godt nok på top 3 over ting, jeg synes smager fuldkommen fantastisk. Jeg har bestilt den, jeg altid bestiller hos Ramen Chubito. Det er spicy goma ramen. Jeg fik meget spicy miso ramen meget i starten. Så fik jeg bare lidt om til kylling i stedet for det der kød. Men jeg må bare sige, spicy goma ramen, den er så lidt stærk, så man skal lige have den ned til level 1. Den er på level 2. Den smager fuldkommen fantastisk. Så jeg tænker, jeg hopper på cyklen. Det er færdigt på, altså ingen tid. Det tager dem 30 sekunder at lave, og det smager fuldkommen sindssygt. Jeg tager lige noget tøj på og cykler ned og henter mad. Jeg glæder mig. Har dufter fandme, altså det dufter så godt. Jeg tror altså, jeg tager en kæmpe bowle og spiser i dag. Når du køber det sådan takeaway, der får du alle dine ingredienser for sig selv. Altså intet rør hinanden. Så får du chicken for sig selv, og så får du suppen også helt for dig selv. Altså sådan alt er bare... Det er jo klart lækrest at spise det på en af deres restauranter, men nu spiser jeg det her. Så smider jeg først nudler ned. Så skal jeg have min soup. Den ser ikke så spicy ud i dag, men sådan er det. Den må gerne være lidt spicy. Kyllingen her gør den spicy. Det skal bare klaskes i. Så giver det lige lidt større, fordi kyllingen er altså lidt spicy. Fuck, hvor lækkert. Så skal grøntsagerne egentlig bare kækkes i.
Bum. Jeg spiser ind med spisebord, fordi sidst jeg spiste i sengen, der røg det ud over hele min seng. Jeg lover jer for, at det her, det er sådan, altså det er fuldkommen sindssygt så godt, det her smager. Nu skal jeg spise. Jeg ligger i min bæret, og har det redigeret alt det, I lige har set. Det synes jeg sgu egentlig er meget rart, så har jeg ikke forfærdelig meget at lave i morgen. Ja, jeg tror bare, jeg vil ligge mig og se Friends nu faktisk bare. Nu skal jeg også spise lidt af Chris. Jeg har lidt mere ramen chubiru tilbage. Det er i køleskabet, det var mig, når jeg bliver hungry senere. Du ikke, ja, det er jo lang tid siden, de har set dig her på. Hvad har du lavet i dag? Jeg har spist mulfrit. Ja, har du lige brugt det? Nej, det håber jeg ikke. Okay, der er jo rigtig meget. Om jeg er i gang med at bruge mit hår ud. Det er godt nok blevet langt. Ja, og ja, det er jeg. Jeg er i gang med at gå det ud, og her på onsdag skal jeg klippes, hvilket jeg glæder mig. Skal du? Ja, men jeg... Fade? Ja, i siderne, der får jeg jo ikke engang om måneden. Ser du Paradise? Nej, desværre, jeg ser ikke sådan noget crap. Ser du Robinson? Ja, jeg ser Robinson. Men er du meget med i Robinson? Ja. Okay, hvem er du med? Hvem hæver du på? Hvad for nogle mennesker? Okay, så kan jeg hæve på Layla, og så kan jeg også godt lide Amanda Sasha. Har du ikke set, hun har været med i det der de dyre piger? Jo, og så kan jeg også godt lide Katrine. Ja, men hun er også sej. Altså, jeg har en klar favorit. Jeg kan ikke lide rigtig nogen af drengene. Ej, prøv lige vent, jeg skal lige tænke mig igen. Jeg har en klar favorit. Og jeg ved ikke, hvorfor det er min favorit. Okay. Jeg græd i, da Svensson røg ud næsten. Ej. Det var sgu kedeligt over. Han var godt underholdt, men... Men Martin er simpelthen min favorit. Fordi han er den eneste tilbage fra Nord udover Leila. Kan du ikke lide Martin? Jo, jeg tror bare, han er meget neutral. Ligesom sådan Oliver og sådan noget. Jeg kan også godt lide Oliver. Men Amanda Sasha, I hope you go all the way, honey. Prøver du det? Ja, jeg synes, hun er cool. Du har ikke set det i dag. Nej, altså det, der er kommet på Viaplay i dag. Ja, det er ret spændende. Ej, jeg er hovedbrølet. Nå, det var godt. Jeg synes virkelig, det var rørende. Du har ret let til tåle den her tid. Jeg har aldrig set dig græde på den måde for her. Du har, ja, der er jo ikke noget i. Nej, det er Blue Light. Nå, vil du høre Medinas nye sang? Så nej. God. Har du hørt Adeles nye sang? Ja. For jeg andrer, jeg lige skal bande. Kigger du på dine mandler, der er på fjernet? Ja. Gud, jeg har også på fjernet mandler. Det tror jeg alle ved. Ej. Den der, den er ikke så rar igen. Så du er den, der sidder yderst? Den er st. Jeg bliver så tager fangerne de andre først. Ja. Altså, man ser den dog. Det ligner sådan. Ej, har du hørt earmassage? Det er noget. Det er det bedste. Så skal man have earparti. Altså, laver hun det her hele videoen. Jeg elsker negle. Det der kan jeg ikke lide. Jeg kan ikke lide det der. Det kan jeg godt. Ej, det er det bedste. Jeg har simpelthen ikke blogget i, jeg ved ikke hvor lang tid. Men jeg har lige set vores gamle vlog, så jeg ligner mig selv på den gang. Ej, jeg er da lidt pænere end hvad var den gang. Hvor lang tid er det egentlig siden du har røget en cigaret? 2 år siden, tror jeg. Jeg kan i hvert fald huske på et tidspunkt, hvor jeg sad. Jeg var hos dig sådan videre over, og så gik vi ud på din natte. Har jeg gjort det? Fordi du er lidt kød. Har jeg det? Ja. Hvor gammel var jeg? 16? Ej, jeg var 17. Er det færdigt? Fuck, jeg er mygtig. Er det mit her? Nej, det er det, der står på det der. Du har fyldt mit arden. Du har fyldt mit glas op. Nu får du det ikke for landsbesiddelse. Nej, det er mit glas for. Fyldt det der. Så står du... Jeg har synes, det går et glas med en smør som en ildtang. Jamen, det står altså ikke inde i vindueskampen. Ja. Har du fundet dit glas? Nej, så jeg tager den ud. Ej, Fred. Jamen, ja, du har taget mit. Jamen, jeg sætter det op i vindueskampen, så gik du ud af vindueskampen. Ej! Må man godt tage en af dem her? Ja da. Kan du også spise lidt med kylling? Ja. Ja, det er også godt. Jeg putter faktisk tit ekstra krydderi oveni. Jeg putter altså salt i. Nå, det skal du ikke. Der er masser af salt i foran. Det er der ikke. Jo. Jeg synes ikke. Vil du høre, hvor meget gram salt der er i sådan en her? Er du klar? Mhm. 4 gram, og du må få sådan noget 2,5 om dagen. Jamen, det er ikke nok til dig. Jamen, det kan jeg godt sige. Du skal ikke være fuldstændig gå imod sådan nogle befalingerne. Hun er fucking klog. Nej, du skal bare derovre. Lad os tage kontakt derovre. Nå ja. Man kan bare faktisk bare... Nå ja, det kan jeg gerne. Jeg tager lige sko på. Skal vi ikke bare lave en thumbnail? Hvad siger jeg? Det er super. Thumbnail. Det er bedst. Jeg vil gerne se igen. Der... Ja, Ulla i mosen. Og hun tænker bare, content. Hvor har du meget pasta, nudel, masse? Laver du tit mad? Du skal lukke den her. Ja, semi-tit. Jeg begynder at gøre det ret efter. Jeg laver det i hvert fald mad 7 gange om ugen. Enten frokost eller aften. Sover du? Ja, det regner jeg der mod. Hvorfor så ikke tage den vest af? Jeg har det koldt. Nej, jeg kan godt tage den af. Hey, ja. Den er faktisk fra Wii. Vil du ikke lukke det her låg? Vil du have kold nudler? Den er jo ved at være færdig. Pænt hår. Tak. Jeg skal også klippes på onsdag, jeg skal have en ansigtsbehandling. Hvor skal du klippes henne? På tirsdag. Skal du? Nu skal vi i seng. Hold da op, hvor det er lyst. Så man kan du godt se, hvor brun er i forhold til dig? Ej, okay, men jeg er da også under exploring that. Ja, kan I så fantastisk, guys? Kan du finde en god en? Jeg kan ikke se. Ja. Godnat, så godt. Jeg håber, jeg har hygget med jer den her video. Hej, hej.